Jamen, jeg skal så starte med at forklare noget om de her bilag. Og først så vil jeg forklare den her, den her figur. Fordi at det, der egentlig starter med, det er, at vinden blæser. Det skaber sådan noget energi, eller det fører noget kinetisk energi over til vindmøllen. Det gør så, at møllevingen, den drejer. Og der kommer sådan noget, eller der bliver den kinetiske energi, den fortsætter så ind i generatoren, der laver noget elektrisk energi, som så fører ud til pærer og til huse, som gør, at pærens glødetråd opvarmes, og dermed skaber lys, eller strålingsenergi og varmeenergi. Der er forskellige former for energityper. Der er varmeenergi, så er der bevægelsesenergi, det er kinetisk energi, og varmeenergi, det er termisk. Så er der beliggenhedsenergi, som også kaldes potentiel energi. Så er der kemisk energi, elektrisk energi og strålingsenergi. Men i forhold til figuren ovenover, så er der egentlig kun hovedsageligt to energiformer, der bliver brugt. Det er kinetisk energi og elektrisk energi. Men dog bliver der så også brugt, eller dannet strålingsenergi og varmeenergi. Omdannelsen mellem energiformer og energibevarelse. Ved omdannelsen mellem energiformer og energibevarelse er den såkaldte naturlov, som træder i kraft. Det betyder, at man kan bruge den ene energiform til at skabe en anden. Et godt eksempel kan være, at man i de kolde vintermåneder tænder for fyret. Der omsætter man den kemiske energi i form af olien til termisk energi i form af varmen, man får ud af det. Dermed ikke sagt, at den kemiske energi den forsvinder, men i stedet bliver omdannet. Nyttevirkning, det er, når man eksempelvis varmer en gryde op med vand, eller en gryde med vand op, så nytteenergi, det er så det, der rent faktisk bliver brugt til formål, det vil sige at varme det vand op. Fordi når man opvarmer, der er der en masse energi, der bliver brugt, men nyttevirkningen er som sagt så bare det, der bliver brugt til det eventuelle formål. Derudover så er der, så er der effekt. Nej, det er der ikke. Så skal jeg forklare to formler. Og den ene formel, det er den der E er lige med M gange C gange delta T. Den formel bruger man, når man skal regne varmekapaciteten ud for en ting eller væske. Derudover så er der en formel, der hedder E er lige med en halv gange M gange V i anden. Det er for at finde ud af den kinetiske energi, der skal regnes ud for en bevægende genstand. Hvor at V i anden, det er den bevægende genstand. Hastighed er det så vigtigt lige at få med. Så er der en anden formel her. Som viser et vand- og vindkraftværk. Det er her der er vandet, og vindmøllerne her, som gør, at der kommer fordi at der er nogle energimodtagere. Og så et anstaltsanlæg, det der, hvor det egentlig suger vandet op fra, for at komme over i det der reservoir. Ja. Som gør, det kommer op i, den her, og så kommer ned igen, efter det er opvarmet, og dermed bliver ført ud til huse og så videre. Så skal jeg forklare noget om potentiel energi, og det er den samlede, eller overordnet er der den samlede mekaniske energi består af to forskellige former for energier, nemlig den kinetiske energi, og så er der den potentielle energi. Den potentielle energi, det kaldes også en beliggenhedsenergi, da den er bundet op til legemets beliggenhed. Den potentielle energi kan opløses ved en genstand tabes eller falder. Man kan sige, at den potentielle energi er en oplagret energi fra en genstand. Så skal jeg forklare effekten. Effekt, det er også kaldt watt. Det er den omsatte energi per tid. Det vil sige, at hvis en elpære
hvis der på en elpære står 40 watt. Det vil sige, at det betyder egentlig, at elpæren den har et energiforbrug på 40 watt eller joule i sekundet. Så skal jeg faktisk bare forklare 2 formler, og så har jeg en regneopgave til sidst. Den ene formel, den, det er den, der hedder E er lige med M gange G gange H. Den forklarer egentlig, eller det er den, man bruger for at regne forøgelsen af den potentielle energi ud med for en genstand. Og så er der den, der hedder P er lige med E gang, eller delt med T. Det er formlen for at regne en effekt ud, hvor P, det er egentlig bare det engelske ord for effekt eller power, og E er energien, og T det er tiden i sekunder. Så til sidst så har jeg en regneopgave her, hvor meget energi der kan frigives, hvis hele reservoiret på 500.000 kubikmeter vand frigives og falder 700 meter ned. Og så ved jeg så, at 1 kubikmeter, det er det samme som 1000 kilo, undskyld. Så siger jeg så, okay, de der 500.000 gange med 1000, det vil sige, det er så det tal her. Og så siger jeg så gange med naturloven, for jeg bruger den formel, den der E er lige med M gange G gange H. Og så derefter så siger jeg gange 700, fordi at det er de 700 meter, den falder. Og det er simpelthen for stort tal til min lommeregner, så den har sagt, det er 3,437 gange 10 i 11. Ja, og det var egentlig bare det.